Ja, det er det så træværksted, hvor vi laver alt fra borde til bænke og kister og andre ting, som vi har behov for på de marker, vi tager ud på. Man kan også lave andre sjove ting. Han er iblandt i gang med at lave en blide. Næsten kun med håndværktøjer og efter de gamle principper. Ja, det er så Bogandas jernværksted, hvor vi producerer vores rustninger og våben, som vi bruger. Vi banker dem ud af jernplader med forskellige typer hammer og kugler, som vi former dem henover. Her kan I se et produkt, før det er helt færdigt. Det er en hjelm, som jeg også ser tidligere inde på en af standerne derinde. Og sådan ser den ud, før den er helt færdigt produceret. Som I kan se, så er det her Bogandas systue, hvor vi syr alt mellem himmel og jord, lige fra kjoler til læderpunge. Vi prøver at holde et højt aktivitetsniveau, sådan så vi kan komme med på markedet. Her ser vi Lars sidde og arbejde med læder. Han sidder og bruger en syl til at lave huller i sit læder, sådan så han nemmere kan penetrere det med en nål. Det han laver er en bundrem til en læderpung, som man så sætter sammen, og til sidst får et meget fint eksemplar her, som man så kan sælge på markeder eller kan bruge til sig selv. Her ser vi Helene stå og sætte et stykke mønster på sin kjole. Mønstret det sætter hun på, fordi at hun så bagefter kan tegne af med et stykke kridt. Og når hun så har tegnet af, så kan hun tage mønstret af igen og klippe stoffet ud. Så syr hun dem sammen, sådan så vi får det endelige produkt, som er en kjole noget lignende den her. Til sådan en kjole, der hører et bælte og en bæltetaske, som man for eksempel kan sy vores ridders våbenmærke på. Helt fint. Rusten, men rigtig godt. Hvad så med det par skuldre, du er i gang i? Er det ved at blive færdigt efterhånden? Jeg synes, det har taget noget tid. Det snart, jo. Ja, det er rigtigt nok, men jeg er klar nok. Helt sikkert. Nej, det var godt. Hvad er det? Det her, det er så vores hyggerum, vores opholdsrum. Her kan vi sidde og få en god snak, udveksle idéer med hinanden, eller bare sidde og få en kop kaffe og et stykke kage. Andre gange, så ser vi bare en god film.